dag der er vi så inde ved Hyundai her i Udomtani og Gode Hjelmer. Om de ikke har lavet en overraskelse til mig, jeg skulle komme ind og køre en bil hjem, som er blevet bestilt. Og prøv at se her. Der bliver det første plastikrykke, der er turbussen. Det er jo en helt fantastisk oplevelse her i Udomtani. Her kan vi se tre nøgensomme sammen på en tre personer på sted her i midten. Ellers så kan man kåre sammen. Hej, Gavid, du er en anden måned. Hej, du er ikke her. Han er lange bare nu. Prøv at se en gang, her har vi også foran her med plastik på sæderne. Nu er det jo helt vildt at komme ind og møde sådan en hel bil. Her så kan man lige klappe det her fra, og så kan man trykke på en knap her nedenunder. Og så kan man vende hele molevitten. Prøv at se her, Udon. Tiny Update kan sidde her og lave de bedste optagelser og de bedste møder, og så kan man sidde over for hinanden. Altså her kan du sidde med fødderne over mod ham. Det ser jeg der, det er jo helt vildt og godt tårt. For plastik, så skal vi lige have plastik af for aller første gang en ny bil, der bliver afmonteret for plastik og indpakning, er vi med til at opleve her i Udon Tiny i dag. En helt ny Hyundai er blevet sat på gaden her fra Udon Tiny, og jeg får lov til at være chauffør. Alt det, jeg har lyst til, så det er jo bare en fantastisk, skøn følelse. Nej, okay. Prøv at se farverne. Det er jo læder. Og det er jo noget af det, vi godt kan lide at se. Her kan man som svigerfar, han står og rykker rundt i den der, så kan man sætte sæden frem og tilbage med ansigt imod hinanden her. Det er jo det, vi kan kalde luksus. Ud og køre en tur for sjov. Med turbussen. Nu er vi i vandet, så rykker det af her. Og så har vi igen en helt nyt sæde her, og godt tilbage, godt frem. Der er lys og lamper, der blinker og lyser og reagerer. Det er jo simpelthen bare så skønt for skønt. En lille update her fra Udon Tiny, det er jo så den her model af turbus, vi kommer til at skulle køre i. En Hyundai fra butikken her i Udon Tiny. Man kan også lige åbne en gang her, og så kigge ind hele vejen igennem bussen her. Her er der sædepladser helt i bag, og så fortsætter de jo bare deropad. Det er jo bare så skønt, så skønt. Det er jo simpelthen noget, vi har ventet på i flere år, og kan få lov til at få sådan en turbus. Nu er den her. Den bliver kørt hjem i dag, og så har vi den til alle jer, der bor rundt omkring i Europa, der kommer ud, skal rundt i Isaren, skal have købt kage ud, skal have lavet alle mulige ting af os, der servicerer jer, der bor derhjemme. Så skal vi have bussen ud og køre. Det bliver så skønt, så skønt. En lille update her fra Hyundai i Udon Tiny. Her kan vi se, det står her på gulvet, og det er det, vi er udsat for her i dag. En hentning af en ny turbus. Hyundai Udon Tiny. Fantastisk skønt, så skønt. På gensyn. Ja, vi kommer ind i templet her i Ban Nong Bua, hvor vi bor. Tempelbygningen er her, og efter den thailandske tradition, der skal vi lige have velsignet den nye Tour Isan bus, som står her. Og der er det vigtigt, at man lige får den lokale munk inde i templet til at komme noget vand og nogle sager, der skal sprøjte på. Og jeg kan ikke lide det der med, at de tegner og skriver ind i bilen. Så det tror jeg ikke, at det bliver gjort her. Men det, der bliver gjort, det er en bøn for, at bilen skal køre fredfuldt på gaderne, uden skader og alt det der. Og hvis du ser de her tegn, som det flag her på din vej i Thailand, så er det fint. Det er noget med tempel at gøre. Et tempelflag. Som sagt, vi holder inde i det lokale tempel, og de har jo meget med, at de lige skal have velsignet bilerne. Så det er det, der skal til at foregå her i templet i dag. Så
Sådan, så får vi lige en lille bøn fra de høje, de høje herrer her. Sådan, så kan vi få sat noget. นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะนะวะอะนะเมตตาโกกรุณาพุทธะเตยะยินดียะเอ็นดูวิราคันโตอุปะระหังสติสมังคุเณนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะนะวะอะนะเมตตาโกกรุณาพุทธะเตยะยินดียะเอ็นดูวิราคันโตอุปะระหังสติสมังคุเณนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะนะวะอะนะเมตตาโกกรุณาพุทธะเตยะยินดียะเอ็นดูวิราคันโตอุปะระหังสติสมังคุเณนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระโตสัมมาส
อาหารสั่งจานนี้สั่งนี้แล้วพูดไม่ได้เยอะมันนี่มันมีฉันวันนี้วันนี้เลยที่มันมีโต๊ะอืมมีโต๊ะขนาดน้ำน้ำขึ้นเท่าอืมน้ำท่วมใหญ่จากลบลบสาดันเพราะฉะนั้นก็ทนน้ำในดินมอเตอร์ไซค์ก็จะมาใช้มาใช้มอเตอร์ไซค์ก็จะมาใช้มอเตอร์ไซค์ก็จะมาใช้นั่นนะอาวุธอเมริกาของคนเราทุกคนนี่เป็นยินดีและยินดูมีความสุขมากแต่ทำทุกคนเป็นที่ทำงานทุกคนทำงานที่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 ฟอกที่ไปวันนี้ชื่ออะไรบ้างเหรอเมื่อไหร่ต้นฟอนี่ในเดือนไหนบ้างเหรอเมื่อขอจะว่าไปทำมอเตอร์ไซค์เข้ามาได้หรอคนที่เหลือนี่เฮ้ยฉันคุณที่ทำให้เราหลวยเข้ามาได้ไหมวะทำไมโชคดีอย่างแล้วจ้ามันไปแดงก็มาเปลี่ยนเก่าๆก็เปลี่ยนยังไงตามไปแดงมันบ่ได้กระตุ้นโซ่ข่อยเก่าแดงก็ไปแดงก็เป็นเก่าๆไปที่พวกแล้วเจอบ่อันนี้ก็เป็นแค่สีก็เป็นมันมีทุกเลขเข้าใจวะบ่มีอันรถไฟหรอกว่าเก่าๆเก่าๆที่ตรงมันเก่าที่ได้ยังไงวะนี่เก่าที่ตรงโอเคที่ไปแดงก็เป็นเก่าที่เก่าๆนี่เลยเป็นที่สุดเฮ้ฟ้าฉันเลยบ้านหลังบัวเดียวซะกันซะซึ่งถ้าพี่คิดไหมใช่หรือฟังให้เหมือนเรียกที่โคเซนดินซินเซนปีลเฮ้ยอีสไทยแลนด์ทักทีเดียวนะขอวิดีโอนะยันสร้างวิดีโอทอดแต่อัพแล้วน้องมาสอนทักทีเราจะคือนิวปีลก็อีสไทยแลนด์ได้ห้ามันนี่มันเฮียเฉลองรถใหม่คิดชื่ออะไรมันจะไฟAt man har fået en ny bil, og det kan også være et nyt hus. Det kan også være en ny cykel, det kunne være nyt. Hvad som helst, så skal man til long, altså fejre, at man har fået det her. Og i dagens anledning her har vi været henne på det, der hedder Bøffelrestauranten. Og det kan vi lige huske alle sammen, hvis det er sådan, vi er ude med turbussen, og vi gerne vil ud og have noget at spise sammen med mig, så kan jeg i hvert fald godt varmt anbefale herude i Buffalo Restaurant her i San Prao. Man har taget nogle leg, altså nogle rismarker og lavet om til, man kan se her, nogle vanddamme og noget søareal, så man smider en masse fisk ud i her. Over på den anden side, der har vi den her Porter Store servicestation, hvor der altid er 7-Eleven. Hvis der er, I får lyst til at komme med mig herud, så er det i hvert fald en vinder med hensyn til god mad, thai-mad, alle kan spise det. Det er jeg sikker på. Og de har, hvad skal jeg sige, en have, garden, hvor man kan gå ind og skaffe lidt af og få hygge, tage noget is eller noget kaffe eller noget mad med ud i haven her, bare sidde og nyde det. Det er jo rigtig, rigtig, rigtig lækkert. Prøv at se her engang. Det er lavet rent til hygge. Og børnene gynger her. Ja, det kan voksne da også gøre. Hej.
Ellers er det sådan et areal med bord og stole, og man kan se som dem derovre, der sidder og hygger sig. Får noget at spise, så er der jo lyde af cikader, ciklider, cikluder og alle mulige andre dyrearter, der lige er lydfrakket herude. Så det er jo en lille update på, at når man har på turbus, så skal det fejres. Det hedder Chalong i Thailand. Og det er det, vi har haft gang i her i aften. Nu er vi på vej hjem, og så er det torsdagen. Jeg har ikke haft en dag i hele coronatiden, der har været så fed som i dag. Det har været en rigtig, rigtig lækker dag i dag. Jeg laver en lille video på computeren over dagen i dag, så kan I prøve at se, hvordan man kan lave en hyggelig dag med lethed her i Sarne. Og fordi du kiggede med, og med synet her vil jeg sige tak, fordi du kigger med her torsdag på gensyn.